Mine vigtigste gloser fra hele året. I dag gør vi noget specielt, fordi et år bliver som en lang historie, når vi bruger ord. Jeg viser dig mine 12 favoritgloser fra året, forklart vældig enkelt for nybegyndere. Jeg har valgt en glose fra hver måned, som passer, og som man ofte hører i Norge. For hver glose giver jeg enkel forklaring og en liten hverdagshistorie, så du både forstår og føler ordet. Slik lærer du norsk rolig og naturlig, og du kan lage billeder i hovedet som i en film. Januar. Nytårsforsæt. Det første året er en nytårsforsæt. Et nytårsforsæt er en plan for det nye året. Mange lager denne plan tidligt i januar. Et nytårsforsæt betyder, at man vil ændre noget i livet. Man ønsker at starte noget nyt eller forbedre noget. I Norge snakker mange i januar om sine nytårsforsætter. Typiske nytårsforsætter er for eksempel at træne mere, spise sundere eller lære et nyt sprog. Ordet forsæt betyder, at man bestemmer sig fast for noget. Det er mere end et ønske. Et forsæt er en bevidst beslutning. I min lille historie er det en kald morgen i januar. Ute er det fortsat mørkt, selv om klokken er 7. Jeg står på køkkenet og koger te. Mens vandet bliver varmt, tænker jeg på det nye året. Det gamle året er over. Jeg tænker på ting, som var gode, og på ting, som var vanskelige. Så tænker jeg på det nye året. Jeg spørger mig, hvad jeg vil gøre anderledes. Jeg sætter mig ved bordet og tager et ark. Jeg skriver sagte en sætning. Jeg skriver ikke mange ord. Jeg skriver bare, mit nytårsforsæt er at øve norsk jævnlig. Jeg læser sætningen en gang til. Den føles rolig. Den føles mulig. Jeg fæster arket på køleskabet. Senere på dagen kommer jeg trøt hjem. Jeg har lite energi og egentlig ikke lyst til at lære noget. Der ser jeg arket. Jeg læser nytårsforsættet midt igen. Jeg bestemmer mig for at øve bare 10 minutter. Jeg sætter mig ned og lytter til norsk. Efter 10 minutter stopper jeg. Jeg er fornøjet. Næste dag gør jeg det samme. Jeg lærer ikke længe, men regelmæssigt. Slik bliver nytårsforsættet en del af hverdagen min. Ordet hverdag betyder det normale livet, altså job, hjem og rutine. Et nytårsforsæt fungerer bedre, når det passer til hverdagen. I historien min mærker jeg efter nogle uger, at noget ændrer sig. Jeg tænker oftere på norsk. Jeg forstår små sætninger. Mit nytårsforsæt er ikke spektakulært, men det er stabilt. Netop derfor passer dette ord så godt til januar. Januar er rolig, kald og ny. Man begynder sagte. Et nytårsforsæt må ikke være perfekt. Det må være ærlig. Og dette ord hjælper dig at snakke om planer, mål og ny start på enkel norsk. Februar. Fastelavn. Næste glose er fastelavn. Fastelavn er en stor fejring, som er vigtig i flere dele af Norge. Specielt kendt er fastelavn i byer som Oslo, Bergen eller Trondheim. Fastelavn er vanligvis i februar. I denne tiden klæder mange se ud, hører musik, danser og fejrer sammen. Ordet fastelavn beskriver altså en tid, der hverdagen tager en liten pause. Mange bruger kostymer, for eksempel som dyr eller kendte figurer. Andre bruger bare farverige hatter og parykker. Et kostyme erklærer man bruger bare til en fest for at se anderledes ud end vanlig. Fastelavn er højlydt, farverig og glad. Helt anderledes end den stille januar. I min lille historie er jeg i februar i en by, der fastelavn fejres. Det er kaldt Ute, men gatene er fulde. Jeg går sagte gennem byen og ser færger overalt. Jeg hører høj og rask musik fra små højtalere. Vanligvis er byen rolig om vinteren, men i dag er alt anderledes. Jeg stopper og ser på et optog. Et optog er en gruppe mennesker, som går sammen gennem gaten.
Folk i optoget har kostymer og kaster godteri. Godteri er for eksempel drops eller små chokoladebiter. Barn løber frem og plukker dem op fra bakken. Jeg må smile, fordi stemningen er så let. Ved siden af mig står en mand med en morsom lue. Han siger noget til mig. Jeg forstår ikke alt, men jeg hører hele tiden ordet fastelavn. Jeg spørger, hvad som sker i dag. Helt nøjagtigt. Han forklarer sagte, at fastelavn er en tid, der man fejrer sammen. Man glemmer hverdagen. Jeg nikker og siger ordet stille en gang til. Fastelavn. Senere går jeg til en lille bod og køber mig noget varmt at drikke. En bod er et lille salgsted ude på gaden. Jeg holder koppen i hånden og kender varmen. Rundt mig står mange mennesker tæt sammen. Tæt betyder, at det er lidt plads mellem dem. Ligevel føler ingen sig stresset. Alle er afslappet. Jeg mærker, at fastelavn ikke bare er fest. Fastelavn er også en social fejring. Folk, som ikke kender hverandre, snakker sammen. Man ler sammen, også uden mange ord. Om kvælden går jeg hjem. Fødderne mine er slidne, men hovedet er let. Jeg tænker på, hvor forskellige månederne kan være. Januar var stille og eftertænksom. Februar er høj og åben. Ordet fastelavn hjælper dig at forstå denne specielle tiden i Norge. Du kan sige enkle sætninger som: I februar er det fastelavn. Jeg går ud i gatene på fastelavn. Fastelavn er fargerik og højlydt. Med denne glosen kan du snakke om kultur, fester og følelser. Netop derfor er fastelavn min favoritglose for februar. Mars. Vår. Det næste ord er vår. Vår er en årstid og kommer efter vinteren. I Norge starter våren officielt i marts. Mange forbinder våren med nyt liv, mere lys og bedre humør. Om våren bliver dagene længere, og det bliver tidligere lyst. Sola viser se oftere, selvom det nogle gange fortsat er kaldt. Ordet vår beskriver altså ikke bare tid i kalenderen, men også en følelse. Mange føler sig lettere og mere motiveret om våren. I min lille historie er det en dag i marts. Om morgenen er det kølig, og jeg tager på jakke, før jeg går ud. Luften kendes frisk. Jeg går langs gaden og lægger mærke til små forandringer. På træerne ser jeg knopper. Knopper er små punkter på grenene, som senere bliver blader eller blomster. Jeg hører fugler synge. Om vinteren hørte jeg dem næsten ikke, men nå er de tilbage. Jeg går sagtere, fordi jeg vil nytte disse lydene. På vejen ser jeg folk uden tykke jakker. Nogen har bare en let jakke. Det viser mig, at våren har startet. Senere sætter jeg mig i en park. Parken er ikke grøn endnu, men man ser de første farvene. Barn ligger på legepladsen, og ældre mennesker sitter på bænker og prater. Jeg lukker øjnene et øjeblik og lader sola skinne på ansigtet. Det er ikke en varm dag, men sola kendes behagelig. Jeg tænker på, hvor lang og mørk vinteren var. Når føles alt mere åbent. Ordet håb passer godt til denne situationen. Håb betyder, at man ser positivt på fremtiden. Våren giver mange mennesker håb. Om eftermiddagen går jeg og handler. I butikkene ser jeg andre ting end om vinteren. Det findes lettere klæder og ferske matvarer. Fersk betyder, at noget er nyt og ikke gammelt. Jeg køber frugt og tænker, at jeg bruger mere tid ude. Om kvælden møder jeg en veninde. Vi går tur og snakker om planer. Vi siger sætninger som: om våren vil jeg være mere ude, eller våren giver godt humør. Disse sætninger er enkle, men vældig typiske. Senere går jeg hjem og åbner vinduet. Jeg slipper frisk luft ind i rummet. Jeg hører byen, men den virker roligere end vanlig. Jeg mærker, at våren ikke starter brukkede. Den kommer sagte, steg for steg. Netop derfor er vort et perfekt ord for Mars. Mars er en overgang. Det er ikke længere vinter, men heller ikke sommer endnu. Med ordet vår
kan du snakke om vejr, følelser og ændring. Det er et enkelt ord, men det bærer mye mening. Og netop det gør vor til min favoritglose for Mars. April. Regn. Næste glose er regn. Regn er vand, som falder fra skyene. I Norge regner det ofte, men særligt i april snakker man mye om regn. Det findes til og med et kendt udtryk. April gør, som den vil. Det betyder, at vejret i april er vældig skiftende. Nogle ganger skinner sola, så regner det pludselig, og kort efter er himlen blå igen. Ordet regn passer godt til april, fordi mange lærer at takle raskt vejrskifte der. Regn er ikke noget specielt i hverdagen, men det påvirker humør, klæder og planer. I min lille historie er det en morgen i april. Jeg ser ud af vinduet og ser grå skyer. Jeg hører regnet falde på taket og i gaten. Jeg tager på en jakke og tager med en paraply. En paraply er en ting, som beskytter dig mod regn. Når jeg går ud af huset, regner det bare let. Luften lugter frisk. Jeg går til job og tænker, at regnet egentlig er behageligt. Det er ikke kaldt, men mygt. Efter en time slutter regnet. Sola kommer frem, og alt skinner. Gaten er våde, og træerne ser grønnere ud. Ved lunchtid regner det pludselig igen. Jeg må le, fordi vejret skifter så fort. En kollega siger, typisk april. Jeg forstår med en gang, hvad han mener. Om eftermiddagen går jeg og handler. Jeg har ikke paraply med mig, fordi sola skinner. Pludselig begynder det at regne igen. Jeg løber nogle skridt og stiller mig under et tak. Der står allerede andre mennesker. Vi ser på hverandre og smiler. Ingen er egentlig sinte. Regn i april overrasker ingen. Vi venter lidt til det bliver mindre. Vente betyder, at man ikke gør noget, mens tiden går. Efter nogle minutter går jeg videre. Om kvælden er jeg hjemme. Jeg hører regnet igen mod vinduet. Jeg sætter mig i sofaen og lader en kop te. Te er en varm drik, som mange drikker, når det er ufyselig ute. Ufyselig betyder, at vejret ikke er fint. Jeg føler mig likevel rolig. Regnet gør kvælden langsommere. Jeg tænker på, at regn er vigtig. Uden regn vokser ingen planter. Regnet hjælper våren. Ordet regn kan bruges i mange enkle sætninger. Man kan sige, det regner. I dag er det mye regn. Jeg liker regnet. Eller, på grund af regnet bliver jeg hjemme. Disse sætningene er vældig nyttige for nybegyndere. I historien min ser jeg, at april ikke må være perfekt. Den er skiftende, men levende. Regn er en del af den. Netop derfor er regn min favoritglose for april. Den viser, hvordan vi i Norge snakker om vejr og lærer og godt og ændring. Maj, helligdag. Den næste glosen er helligdag. En helligdag er en dag, der mange ikke trænger at jobbe. I Norge findes det flere helligdager, og mange af dem ligger i maj. For eksempel Arbejdernes dag, Grundlovsdagen eller Kristi Himmelfartsdag. På en helligdag er kontorer ofte stængt, mange butikker holder lukket, og folk har mere tid. Ordet helligdag er vigtigt, fordi det viser, hvordan arbejde og fritid er ordnet i Norge. En helligdag er ikke bare en fridag. En helligdag har ofte en speciel grund eller betydning. I min lille historie er det en morgen i maj. Jeg vågner og mærker, at alt er roligere end vanligt. Ute kører færre biler. Jeg hører ingen alarm fra naboer. Jeg ser på mobilen og opdager, at i dag er det helligdag. Jeg trænger ikke at gå på job. Jeg bliver liggende lidt til og nyder stilheden. Senere står jeg op og laver frokost. Vanligvis spiser jeg fort, men i dag tager jeg mig god tid. Jeg åbner vinduet og slipper frisk luft ind. Maj er mild. Mild betyder, at det ikke er koldt og ikke varmt. Jeg hører fugler og ser mennesker, som går tur ude. Mange har på selette klæder. Rundt lunschtid mødte jeg venner. Vi skrev før
og aftalte. Aftale betyder, at man planlægger et tidspunkt sammen. Vi mødtes i parken. Parken er fuld af mennesker, men ikke brokkede. Familier sitter på tæpper. Barn leker. Nogen læser eller ligger bare i græsset. Jeg sætter mig ned, og vi prater. Ingen ser hele tiden på klokken. En helligdag føles anderledes end en helg. I helgen tænker man ofte allerede på mandag. På en helligdag tænker man bare på selve dagen. Om eftermiddagen går vi en tur. At gå tur betyder at gå sagte, uden bestemt mål. Vi snakker om enkle ting. Om vejret. Om planer for sommeren. Jeg mærker, at en helligdag giver plads i hovedet. Om kvelden går jeg hjem. Jeg er ikke slitten af stress, men rolig. Jeg lader noget enkelt at spise og sætter mig ved bordet. Ude bliver det sagte mørkt, men ikke så tidligt som om vinteren. Jeg tænker på, hvor vigtige helligdager er. De giver året struktur. De giver pauser. Ordet helligdag kan man bruge vældig enkelt. Man kan sige, i dag er det helligdag. I morgen er en helligdag. På helligdager jobber jeg ikke. Disse sætninger er lette, men vældig typiske. I historien min mærker jeg, at maj ville være helt anderledes uden helligdager. Maj er en måned, da året går raskere. Helligdager bremser dette tempoet. Netop derfor er helligdag min favoritglose for mig. Den passer til denne måneden, fordi den beskriver ro, tid og fælles liv. Juni. Sommer. Næste glose er sommer. Sommer er en årstid og starter i Norge i juni. Mange glæder sig længe til sommeren, fordi dagene er vældig lange og kvældene lyse. Sommer betyder varme, lys og mere tid ute. Om sommeren bruger folk lettere klæder. Man trænger ikke længere tykke jakker. Mange føler sig mere aktive og fri om sommeren. Ordet sommer passer godt til juni, fordi juni giver følelsen af et åbent år. I min lille historie er det en dag i juni. Jeg vågner tidligt, men det er allerede lyst. Solen skinner gennem vinduet. Jeg står op og mærker med en gang, at det er varmt. Jeg tager på en let teskjorte og åbner vinduet. Frisk luft strømmer ind. Frisk betyder, at luften kendes god og lugter fint. Ute hører jeg stemmer og cykler. Mange er allerede på vej. Jeg går ud af huset og kender solen på huden. Gatene ser anderledes ud end om vinteren. Folk bliver længere ute. Caféer sætter bordene ud. Om formiddagen jobber jeg, men jeg mærker, at humøret er bedre end på mørke dage. I lunchpausen går jeg ud. Jeg sætter mig på en bænk i skyggen. Skygge er et sted, der solen ikke skinner direkte. Jeg drikker vand og ser på menneskene. Nogen ler, nogen snakker i telefon, nogen sitter bare stille. Om eftermiddagen møder jeg venner. Vi går en tur sammen, selvom det er varmt. Vi snakker om ferieplaner. Ferie betyder, at man ikke jobber en stund og rejser eller hviler. Mange planlægger ferien sin om sommeren. Om kvelden bliver det roligere, men det er fortsat lyst længe. Jeg går hjem, spiser noget let og sætter mig senere på balkonen. Himlen er blå og klar. Jeg tænker på, hvor anderledes sommeren føles. Sommeren gør dagene længere. Ikke bare på klokken, men også i følelsen. Man føler, at man har mere tid. Ordet sommer kan bruges i mange enkle sætninger. Man kan sige, jeg liker sommeren. Om sommeren er det varmt. Om sommeren er jeg mye ude. Disse sætninger er vældig typiske og lette at lære. I historien min mærker jeg, at sommeren starter i juni, ikke med hete, men med lys. Juni er starten på denne åbnetiden. Netop derfor er sommer min favoritglose for juni. Den står for energi, lethed og følelsen af, at alt er muligt. Juli. Hette. Næste glose er hete.
Hete betyder, at det er vældig varmt, ofte for varmt. I Norge snakker man mye om hete i juli, fordi det ofte er årets varmeste måned. Temperaturen stiger, sola skinner stærkt, og mange føler sig trægere end ellers. Hete er ikke bare et ord for vejret, men også for en kropslig følelse. Når det er hete, svætter man raskere, drikker mere vand og bevæger sig mindre. I min lille historie er det en dag i juli. Jeg vågner om morgenen, og før jeg står op, kender jeg heten i rummet. Luften står stille. Stille betyder, at luften næsten ikke bevæger sig. Jeg åbner straks vinduet, men ute er det like varmt. Jeg tager på lette klæder og tænker over, hvordan jeg skal bruge dagen. Jeg ved, at jeg må tage det roligt. Om formiddagen går jeg en kort tur for at handle. Efter få minutter kender jeg sola på hovedet. Gatene er lysere end vanlig. Mange bruger solbriller og korte klæder. En solbrille beskytter øjnene mod stærkt lys. Jeg går bevidst sagte, fordi heten tager energien min. På hvert hjørne ser jeg folk med vandflasker. Vand er specielt vigtig i juli. Rundt middag går jeg hjem. Jeg lukker vinduerne og drar ned persiennerne. Persienner er dækker foran vinduet, som holder lys og hete ute. Jeg sætter mig ved bordet og drikker et stort glas vand. Jeg mærker, hvordan kroppen roer sig sagte. Om eftermiddagen jobber jeg lidt, men jeg tager oftere pauser. Pauser er korte tider, da man ikke gør noget for at hvile. Heten tvinger mig til at lytte til kroppen min. Senere på eftermiddagen bliver det lidt mere behageligt. Jeg går ud og møder venner i parken. Vi sætter os i skyggen og ved træ. Vi snakker lavt og bevæger os lidt. Ingen har lyst til at gå langt. Vi ler af, hvor krævende heten er. Nogen siger, i dag er det virkelig varmt. Jeg gentager ordet i hovedet, hete. Det passer perfekt. Om kvælden kølner det sagte. Kølne betyder, at det bliver mindre varmt. Jeg går en tur, fordi bevægelse nu er mulig igen. Byen virker roligere. Mange kommer først nå ud. I historien min mærker jeg, at hete ikke bare er ubehagelig. Den ændrer dagens rytme. Man lever sagtere, mere bevidst. Ordet hete kan bruges vældig enkelt. Man kan sige, i dag er det stærk hete. Jeg liker ikke heten. På grund af heten bliver jeg hjemme. Disse sætninger er svært nyttige for nybegyndere. Juli i Norge præges stærkt af hete. Netop derfor er hete min favoritglose for denne måneden. Den forklarer ikke bare vejret, men også følelsen mange har i juli. August. Ferie. Næste glose er ferie. Ferie betyder, at man ikke jobber på en stunds hviler. I Norge er august for mange fortsat en vanlig feriemåned. Mange bedrifter er roligere. Nogle kontorer er næsten tomme. Ferie er ikke bare at rejse. Ferie er først og fremmest en pause fra hverdagen. Hverdag betyder det vanlige livet med job, aftaler og pligter. I ferien har man mere tid og mindre pres. I min lille historie er det en morgen i august. Jeg vågner uden vækkerklokke. Det er for mig allerede et tegn på ferie. Jeg bliver liggende lidt og hører lyder utenfra. Vinduer står åbne, og jeg hører fugler og fjerne stemmer. Jeg står op og laver frokost i ro. Jeg ser ikke på mobilen med én gang. Vanligvis tjekker jeg nyheder tidligt, men i ferien giver jeg mig tid. Senere går jeg ud. Jeg har ingen fast plan for dagen. Ingen plan betyder, at jeg ikke har bestemt noget nøjagtigt. Jeg går sagte gennem byen. Mange butikker er fortsat stængt. Gatene virker tommere end vanlige. Jeg mærker, at også andre har ferie. Nogen drar med kufferter til stationen. En kuffert er en væske til klæder, når man rejser. Andre sitter på caféer og drikker kaffe. Jeg sætter mig ned og bestiller noget at drikke. Jeg sitter længe og bare ser. Ingen siger, at jeg må videre. Om eftermiddagen drejer jeg kanskje til en indsjø eller bliver hjemme.
En indsjø er et stort vand, ofte for bading eller afslapning. Jeg bestemmer mig spontant. Spontant betyder, at jeg ikke bestemmer længe i forvejen. Jeg kender, at hovedet bliver roligere. Tanker, som ellers er høje, bliver stillere. Om kvælden møder jeg venner. Vi snakker om, hvordan ferien hvor er. Nogen har rejst bort, andre bliver hjemme. At rejse bort betyder at dra til et andet sted, ofte langt. Jeg mærker, at ferie er noget forskelligt for hver person. For nogen er ferie bevægelse og nye steder. For andre er ferie ro og hjemmeværende. Ordet ferie kan bruges vældig enkelt. Man kan sige, jeg har ferie. Jeg er på ferie. I august tager jeg ferie. Disse sætninger er vældig typiske og vigtige i norsk hverdag. I historien min går jeg senere hjem og sætter mig på balkongen. Luften er varm, men ikke så hett som i juli. Jeg hører byen og tænker på, hvor vigtig ferie er. Ferie giver afstand. Afstand betyder, at man ser ting fra en anden vinkel. Efter ferien føles hverdagen ofte anderledes. Man er mere utvildt. Utvildt betyder, at man har ny energi. Netop derfor er ferie min favoritglose for august. Den passer perfekt til denne måneden, fordi den beskriver ro, frihed og tid for sig selv. September. Høst. Næste glose er høst. Høsten er en årstid og starter i Norge i september. Høsten kommer efter sommeren og giver sagte forandringer. Dagene bliver kortere, kvældene køligere, og luften føles anderledes. Ordet høst beskriver ikke bare vejr, men også et stemningsskifte. Mange mærker i september, at sommeren er over, og hverdagen bliver stærkere. I min lille historie er det en morgen i september. Jeg åbner vinduet og kender straks den kølige luften. Den er frisk, men ikke kald. Frisk betyder, at luften er klar og behagelig. Jeg tager på en let jakke for første gang på uger. Dette lille tegnet viser mig, at høsten begynder. I gaden ser jeg bladre på bakken. De er gule og brune. Træerne ændrer langsomt farve. Om sommeren var de grønne, nu ser de anderledes ud. Jeg går til job og mærker, at byen bliver fuldere igen. Mange har kommet hjem fra ferie. Tog er fuldere. Gatene er mere bråkete. Hverdagen er tilbage. Hverdag betyder ikke en job, aftaler og faste tider. I lunchpausen går jeg ud. Sola skinner, men den er svagere end om sommeren. Jeg sætter mig på en bænk og ser på folk. Mange bruger nogle lange bukser igen. Jeg hører samtaler om nye projekter og planer. For mange er høsten en tid for ny start. Barn går tilbage på skolen. Studenter begynder et nyt semester. Et semester er en periode på universitetet. Om eftermiddagen regner det let. Jeg drejer jakken tættere rundt mig og går sagtere. Regnet om høsten føles anderledes end om våren. Det er roligere og jævnere. Om kvælden er jeg hjemme. Jeg lader mig noget varmt at spise. Varm mat føles ekstra godt om høsten. Jeg sætter mig ved vinduet og ser, at det mørkner raskt ude. Jeg tænder en lampe, og rummet bliver koselig. Koselig betyder, at man føler sig tryg og godt til rette. Jeg tænker, at høsten ikke må være en trist måned. Den er bare anderledes. Den inviterer os til at blive langsommere og ordne os på nyt. Ordet høst er vældig let at bruge. Man kan sige, om høsten bliver det kaldere. Jeg liker høsten. Høsten begynder i september. Disse sætninger er enkle, men vældig typiske. I historien min ser jeg, at høsten giver mig struktur igen. Struktur betyder orden i hverdagen. Efter friheden i sommer føles denne strukturen god. Netop. Derfor er høst min favoritglose for september. Den passer til måneden, fordi den viser forandring, overgang og en ny rytme. Oktober. Koselig. Næste glose er koselig. Koselig er et vældig vigtigt ord i norsk.
Det beskriver en følelse, ikke en ting. Koselig betyder, at du føler dig vel, tryg og afslappet. Ofte handler koselig om ro, varme og et hyggeligt miljø. Oktober passer godt til dette ordet i, fordi det bliver kaldere ute, og mange trækker ind. I oktober bliver det tidligt mørkt, og man er mere hjemme. I min lille historie er det en kvæld i oktober. Jeg kommer hjem, og ute er det allerede mørkt, selv om det er tidligt. Det regner let, og luften er kølig. Jeg lukker døren bag mig og kender forskellen mellem ute og inde. Inde er det varmt. Jeg tager af skoene og hænger op jakken. Så tænder jeg en liten lampe. Lyset er mygt og ikke stærkt. Jeg sætter mig i sofaen og lægger et tæppe over beina. Et tæppe er et stort stykke stof, som varmer. Jeg lager mig en kop te. Te er en varm drik, som mange tager, når det er koldt. Jeg holder koppen med begge hænder og kender varmen. I dette øjeblikket føler jeg mig koselig. Jeg hører lav musik eller sitter bare stille. Koselig betyder ikke, at man gør noget specielt. Koselig betyder, at man tager se-tid og ikke må nå. Senere læser jeg en bog eller ser ud af vinduet. Ude ser jeg våde gater og høstblader. Inde føler jeg mig beskyttet. Mange mennesker i Norge snakker om koselig om høsten. Man siger for eksempel, jeg liker det koselig, eller i kveld skal jeg gøre det koselig. Disse sætningene hører man ofte i oktober. Koselig kan også være sammen med andre. I historien min kommer senere venner indom. Vi sitter sammen, snakker roligt og ler stille. Ingen ser på klokken. Ingen er stresset. Vi drikker noget varmt og bare sitter der. Ordet invitation passer her. En invitation betyder, at man beder andre hjem. En koselig invitation er ikke højlydt og ikke stor. Den er enkel. I oktober opstår mange slike øjeblik. Sommeren er over, og vinteren har ikke kommet. Oktober er imellem. Akkurat der er koselig ekstra vigtig. Ordet koselig kan ikke oversættes helt, men man kan føle det. For nybegyndere er det et vældig fint ord, fordi det viser, at norsk også er følelser. Man kan sige, jeg elsker koselig, eller kvælden er koselig. I historien min mærker jeg, at oktober uden koselig havde været tung. Dagene bliver kortere, men med koselig bliver de ikke triste, bare rolige. Netop derfor er koselig min favoritglose for oktober. November. Tåke. Næste glose er tåke. Tåke er et vejrfænomen. Tåke opstår, når luften er fugtig, og man ikke ser langt. Alt virker uklart og stille. I Norge er november ofte en måned med mye tåke. Dagene er korte, sola viser sig sjældent, og mange morgener starter grå. Ordet tåke passer godt til november, fordi det beskriver både vejr og stemning. Tåke gør verden langsommere og stillere. I min lille historie er det en morgen i november. Jeg vågner, og ute er det fortsat mørkt. Jeg ser ud af vinduet og ser næsten ingenting. Husene over gaden er bare skygger. Vejen forsvinder i tågen. Jeg klæder på mig og går ud. Luften er kald og fugtig. Fugtig betyder, at luften ikke er tør. Når jeg puster, kender jeg kulden i næsen. Jeg går sagte, fordi jeg ikke ser langt. Biler kører forsigtigt. Lydene er dæmpet. Dæmpet betyder, at lyder er svagere og mykere. Alt føles langsommere. På vejen ser jeg folk med jakker og skærf. Et skærf er et klædsplak, man har rundt halsen, når det er koldt. Ingen snakker højt. Alle virker inde i sine egne tanker. Tågen gør byen rolig. Senere kommer jeg på job. Også der er lyset dæmpet. Jeg lejer mig en kaffe og sætter mig på pladsen min. Kaffe er en drik, som mange tager for at vågne. I dag trænger jeg lidt længere tid for at blive klar. Tågen ude føles også inde i hovedet. Man kan bruge tåge for at beskrive en følelse. Siger man, jeg har tåge i hovedet, betyder det, at man ikke tænker klart. Ved lunchi går jeg kort ud.
Tågen er fortsat der. Jeg tager nogen steg og hører mine egne skridt mod bakken. Det er næsten meditativt. Meditativt betyder, at noget giver ro og orden i tankene. Om eftermiddagen bliver det lidt lysere, men sola kommer ikke helt igennem. Jeg går hjem, når det allerede er mørkt igen. Novemberdagen føles kort. Hjemme slår jeg på lyset og sætter mig ned. Jeg tænker, at toget også har noget positivt. Den tvinger os til at være langsommere. Man kan ikke planlægge langt. Man ser bare det næste sted. Ordet steg betyder her en lille handling. Ikke bare bevægelse med fødderne. For nybegyndere er ordet togge vældig interessant, fordi det er både konkret og symbolsk. Man kan sige, det er mye togge i dag, eller i november er det ofte togge. Man kan også sige, jeg føler mig som i togge. I historien min mærker jeg, at november ikke er en højlydt måned. Den er stille og tilbagetrukket. Tågen passer perfekt til det. Den forklarer, hvorfor denne måneden ofte føles tung, men også rolig. Netop derfor er tåge min favoritglose for november. Den hjælper at forstå vejr, stemning og indre følelse i denne måneden med et enkelt ord. December. Juletid. Næste glose er juletid. Juletid er tiden i december, når mye i hverdagen ændrer sig. I Norge starter juletiden ofte tidligt i måneden og slutter efter julehelgen. Juletid er ikke bare en fest, men også en egen stemning. Dagene er korte, det bliver tidligt mørkt, og mange gør livet langsommere. I juletiden ser man lys i vinduer, lys på bord og pynt i gatene. Pynt betyder ting, man sætter op for og gør et rum finere. I min lille historie er det en dag i december. Jeg går ud sent på eftermiddagen, og det er allerede mørkt. Gatene ser anderledes ud end om sommeren. I mange vinduer skinner lys. Nogle er varme og gule, andre er fajirige. Jeg går sagtere ind vanligt, fordi jeg vil bruge tid. Jeg hører lav musik fra en butik. Musikken er rolig og gentager sig ofte. Genta betyder, at noget kommer igen og igen. Det passer godt til juletiden. Mange ting er kendte og kommer hvert år tilbage. Jeg passerer et torv, hvor det står et juletræ. Træet er stort og fuldt af lys. Folk stopper og ser. Ingen presser sig forbi. Presse betyder at vil forbi, andre fort. I juletiden er mennesker mere tålmodige. Senere går jeg hjem. Jeg tager af jakken og slår på lyset. Inde er det varmt. Jeg sætter mig ved bordet og lader en varm drik. Varm betyder her både heat og behagelig. Jeg ser ud af vinduet og ser den mørke himlen. Jeg tænker på året, som gik. December er ofte også tid for tilbageblik. Tilbageblik betyder, at man tænker på det, som var. Jeg spørger mig af, hvad som var bra, og hvad som var vanskeligt. Jeg tænker på mennesker, jeg mødte, og øjeblik, som var stille. Juletiden inviterer til ro. Ro betyder ikke høj lyd, ikke stress. Næste dag møder jeg familien. Vi sitter sammen og snakker om enkle ting. Ingen har store planer. Det handler ikke om præstation. Præstation betyder at måtte opnå noget. I juletiden kan man bare være. Jeg mærker, at juletiden lader mig tænke sagtere. Dagene er korte, men føles tættere. Tæt betyder her fulde af mening. For nybegyndere er ordet juletid vældig nyttig. Man kan sige, jeg ligger juletiden. I juletiden er alt roligere. Juletiden er i december. Disse sætninger er enkle, men vældig typiske. I historien min ser jeg, at december uden juletid bare ville være en mørk måned. Juletiden giver varme og mening. Den binder sammen lys, ro og nærhed. Netop derfor er juletid min favoritglose for december. Den viser, hvordan slutten af året føles i Norge. Rolig, eftertænksom og varm. Nu har du lært mine 12 favoritgloser fra året 2025, en fra hver måned. Hvert ord står for en tid, en stemning
og et øjeblik i norsk hverdag. Når du hører disse ordene, kan du se situationer og kende igen følelser. Slik vokser sprogfølelsen. Brug tid. Lyt til glosene igen og tænk på historierne. Du trænger ikke pugge. Lad ordene bare blive en del af året dit. Der bliver norsk rolig, levende og nær dig.